Velkommen til DF's valgvideo. Mange af jer har nok altså fordømmelser om DF, om at vi er et racistparti, som ikke vil have indvandrere eller asylansøgere ind i Danmark. Det der er ikke sandt. På grund af at vi har en meget skrabere indvandrerpolitik, så får mange den opsynning. Især i dag med Helle Thornings nye idé, hvor hver eneste indvandrer og asylansøger får 10.000 kroner ekstra, så begynder vi at se på skrabere, fordi der begynder at komme så meget som 500.000 asylansøgere og indvandrere ind i Danmark. Det er det, så vi skal også skabe et stort omkostning på 5 milliarder, hvilket Danmark ikke har råd til lige nu med de økonomiske problemer, vi har. På den måde så prøver vi at undgå, at der kommer så mange ind, men stadigvæk acceptere dem som faktisk vil op og lave noget. Og mange personer, som vil komme herop, både som asylansøgere og som indvandrere, ender med at leve på systemet og ikke gøre noget, ligesom vores egen Dawn Robert. Det prøver vi at uønske, og så går efter dem, der faktisk har tænkt sig at lave noget. Disse mennesker, vi ønsker os op, og det er derfor, at når du stemmer på DF, så stemmer du ikke bare på at det er racister. Du stemmer på folk, der gerne vil beholde de danske traditioner, men også gerne vil have nogle af de nye vi kan få vores nye indvandrerkammerater. Stem DF.